forbi med jer. Det var fejl gjort. I andre må se at slippe bort herfra. Okay. Sørg for, at urtemedicinen kommer ind til byen. Vi må hjælpe Ben efter alt, hvad han har gjort for os. Jeg skal sørge for, at I ikke bliver stoppet. Håber I er beredte, for nu kommer jeg! Jeg skal dræbe jer alle sammen! Lad dem løbe. Se til, at I fanger Rødøje. Kom så. Rødøje! Jeg kan ikke lade Rødøje dø på den måde. Jeg må hjælpe ham. Vær nu ikke dum. Hørte du ikke, hvad han sagde til os? Jamen... Husk nu, at vi aldrig må lade os påvirke vores personlige følelser. Vi må følge lederens ordre. Rødøje! Nu skal du dø, Rødøje. Du kan ikke skræmme mig! Vent. Besøg at bringe mine urter ind til byen, hva'? Hvad? Ja? Skynd jer. Har du ikke tænkt dig at følge lederens ordre? Jeg er ingen Iga-hund. Derfor kan jeg gøre, som jeg vil. Jeg vil hjælpe lederen. Tak, Silver. Vi vil også hjælpe, lige så snart vi har afleveret urtemedicinen inde i byen. Nu skal du aldrig slippe mig, Rødøje. Stop! Sikke utrolig lille valp. Se dig for. Har du ikke øjne at se med, hva'? Undskyld, men vi har travlt. Det var ikke meningen. Hvorfor må de har så travlt? Aha, de bliver jagtet. Hallo, du der! Mener han mod mig? Har du set 2 hvide hunde løbe forbi her, hva'? Kan du ikke spørge lidt mere høfligt? Det her skal du få betalt. Nu er det bedst, I smutter herfra, inden jeg bliver rigtig sur. Vi smutter. Jamen, det er jo lederen. Lederen? I overlevede. Ben, hvor er Ben henne? Ben! Ben! Ben, hvordan føler du dig? Hvad er det, du laver, Ben? Slip mig, Ben! Det er mig, Akatora! Silver, Ben lod os andre spise medicinen først. Han ventede selv for længe. Hvad laver du, Ben? Han ser syner på grund af giften. Hvad? Ser han syner? Ben! En ting skal du vide, Rødøje. Hvis Ben dør, så dør du også. I behøver ikke at være urolige. At han ser syner er kun et tegn på, at han vil overleve. Forstår I? Det var synd, at han ikke bekymrede sig mere om sig selv. For selvom man overlever synsforstyrrelserne, så vil det give bivirkninger. Han kan miste en af sine 5 sanser.
Hvis jeg kan hjælpe Iga-hundene og hævnes ved at spionere på Koga-hundene, så tilgiver de mig måske nok. Hvor blev jeg bange? Nå, er det dig, John? Hyæna, hvordan kan det være, at du er her? Ja, hvordan skal jeg sige det? Det blev en eller anden misforståelse, og så kom jeg aldrig herfra, forstår du? Hør, du taler vel sandt, hva'? Nej, jeg tænkte, at jeg kunne spionere på deres fjender, så de kunne hævnes, og så ville de måske tilgive mig. Fjender? Ja, Koga-hundene, det er de der sorte. Ja, vel, jeg forstår. Jeg tror, jeg kan hjælpe dig. Nu er alle samlet. Godt. Er I alle klar? Ja! Vent, Rødøje. Ben? Ben, hvordan har du det egentlig? Jeg har det fint. Kan du ikke se, at jeg står op? Tak gode Gud, Ben. Vi var meget urolige for dig. Rødøje, Ja? vi må udrydde de der dræberhunde Kogas. Er du parat til at lede os? Du har ikke noget med det her at gøre. Jeg ønsker, at du smutter herfra. Men vi kan ikke lade dræberhundene herve frit. Nej, netop. Vi har ikke tid til at argumentere om det her. De kan være på vej hertil hvert øjeblik for at angribe os. Ben, hvor skal du hen? Hvor? Jeg skal bare tisse. Fortsæt I bare. Jeg kommer bagefter. Tager du over så længe? Jeg må lige se, hvordan det går med Ben. Vi fortsætter. Det var jo det, jeg troede, Ben. Hvad taler du om? Undskyld mig, Ben. Men jeg vidste, at det her skulle ske. Hvad? Det har med forgiftningen at gøre. Nå, så det er derfor. Jeg troede, det havde med mørket at gøre. Hvad er det, de snakker om, Cross? Mener du, at jeg er ved at blive blind? Er Ben ved at blive blind? Fra med nu bliver jeg dine øjne, Ben. Jeg vil gøre alt for dig. Det er bare at sige til. Der er én ting, jeg vil bede dig om. Hvad? Inden jeg bliver helt blind, vil jeg udpege den, der skal overtage lederrollen efter mig. Jeg tror, at hvem som helst af dine mænd kunne blive en god leder. Ja, når det gælder styrker og mod, kunne hvem som helst af dem blive leder. Det er rigtigt. Men en leder må have noget mere. Han må kunne træffe beslutninger, og han må have følelsen for retfærdighed. Og hvem opfylder så disse krav? Der findes kun én, og det er Silver. Hør nu her! Vi skal angribe Iga-byen! Ja! Selv skal jeg dræbe valpen! Deroppe, der har du Koga-hundenes leder. Udmærket. Så fanger vi ham over og giver ham til Ben. Vent, John! Hvem var det? Hvis du vil overleve, så tager du og følger med. Vær ikke så stor i kæften, hvem du end er. Du har ikke en chance for at klare dig alene mod alle mine mænd. Hvad nu? Hvad er det, der sker? Det er ikke hundene, der kommer. Og det er alle de der opkomlinger med sig. De er også forfærdelig mange. Fat mod! Det gør ikke noget af de mange. De er ikke vant til at slås mellem klipperne. Indtag jeres positioner. Hør her. Jeg vil have, at du skal slås en fair kamp imod os. Angrib! Bider du, eller er der bare ved at kile mig? Du er ramt, Ben. Jeg ved det. Ben! Ben! Du klarer den.
Hold op, Ben. Det er jo mig for pokker. Dræb dem! Nu er det din tur. Det er godt. Kom du bare. Hvorfor løber du? Tør du ikke at blive? Er du fej, hva'? Bare vent, jeg skal nok tage dig. Til helvede med dig! Stop! Lad mig gøre det af med ham. Han er for stærk for dig, Silver. Lad mig tage mig af ham. Lad mig prøve i det mindste. Jeg må se, om jeg kan leve op til Bens forventninger. Hvad? Nå, så du hørte, hvad vi snakkede om før. Okay, Silver, jeg skal give dig en chance for at slås imod ham. Se nu bare at gøre dit bedste. Hører du? Jeg vil. Okay, er du parat? Hvad er det, du laver her, om jeg må spørge? Jeg slås, siger du vel? De slås jo faktisk rigtig godt alle sammen. Hvad? Hvem er det der? Undskyld, jeg er lidt sent på den. Det er mig, John. Jeg kender den stemme. Du slås godt, din mand. Silver! Satans! Tro ikke, at du kan undslippe! Vent! Tænker du virkelig på at stikke af, uden at redde din egen unge? Hvad? Hvad laver du med min unge? Det er virkelig meget forbavsende, at en som dig bekymrer sig om unger. Og nu skal du få lov til at lide. Præcis lige så meget, som jeg engang har måttet lide. Kære, du må ikke! Han vil slå ungen ihjel. Se op! Cross. Det her vil jeg aldrig tilgive jer. Hvordan kunne I dræbe min unge? Ja, han er faktisk beundringsværdig stærk. Stik ikke af, hører I. Vi må slås. Hold kæft. Er du ikke bange for at dø? Han har besejret kokahundenes leder. Han er utrolig hund. Helt utrolig. Præcis som Ben sagde, han vil blive den perfekte leder. Se op, Silver! Du. John, hvad laver du her? Jeg fortæller det senere. Dræb ham her først. Du har besejret ham, Silver. Det er dig, der bestemmer, om man skal leve eller dø. Vent! Hvad? Han er en dræberhund, men han er også far til den her unge. Cross, du lever! Jeg må indse, at jeg er en kvinde. Jeg kan udstå både smerte og had, men aldrig en unge, der græder. Hvad har du tænkt dig at gøre, Silver? Tag og forsvind herfra, inden jeg fortryder. Du er en dræberhund.
Men jeg kan ikke dræbe dig. Det er som du er far til denne unge. Forsvind herfra! Vi skulle have dræbt ham. Så jagter vi ham og dræber ham. Vent! Glem ikke, at vi må samle så mange hunde som muligt for at kunne dræbe Akakabuto. Vi har ikke tid til unødvendige drab. Du har fuldkommen ret i dit valg af ny leder til gruppen, Ben. Ja. Yeah. Hvordan kan det være, at du stadig er her, Hyena? Jeg har sagt til dig, at det ville være synd for dig, hvis du kom tilbage hertil. Vent! Han spionerede på fjenden, så I alle sammen kunne få hævn. Og hvem er så det der? Fortæl, Silver. Bakator, den der hund hedder John, og han er min ven, forstår du? Er han ikke den hund, der forlod gruppen for meget længe siden? Nemlig. Efter jeg havde været oppe og slås med lederen i bjergene. Jeg tabte for første gang i mit liv, og der besluttede jeg mig til at arbejde under ham igen. Herregud, John har været oppe og slås med lederen. Jeg har en meddelelse til jer fra lederen. Akakabuto har samlet Mosa og de andre bjørne i tvillingepasset. Nu er det tid til det store slag. Nu må vi skynde os. Det var lederen, der sendte mig. Ja, så Akakabuto har samlet en større hær. Men, hvad er det der? Ikke byen brænder! Leder? Er det ikke imod herrens vilje at brænde byen af? Vær ikke bange. Iga-familien eksisterer ikke længere. Vi må ødelægge alt, som har med den familie at gøre. Rødøje! Du burde skamme dig! Herregud, lever du endnu? Du var bange for, at jeg skulle overtage huset, efter jeg havde jaget jer væk herfra. Så nu brænder du det af i stedet for. Det er ikke sandt. Det er bare det, at min rolle nu er udspillet i det her hus. Hold kæft, hold kæft! Ved du ikke, at en kamphunds-pligt er at adlyde lederens ordre? Men lederen er jo død for helvede. Men vi har hele tiden fulgt vores forfædres ordre. Jeg synes, at vi skal slutte denne meningsløse kamp. Jeg vil ikke høre mere! Det her hus er helligt for os kamphunde. Hvis det skal brænde, så skal jeg brænde med det. Jeg skal blive et med det hellige hus. Han dør. Nej, stop! Nej, I må ikke! Sådan nogle idioter. Hvordan kan de kaste sig ind i det brændende ildhelvede? Koga-hundene gør alt for at gennemføre en opgave, selvom det skal koste dem livet. I gennemførte i virkeligheden jeres opgave, Koga-hund, og derfor højagter jeg jer. Farvel. Sæt i gang! John og Rødøje har nu sluttet sig til gruppen, og selv den lille forældreløse hvalp er med. Selvom han slipper for at løbe som de andre hunde. Gruppen af hunde bliver stadig større, men det er nødvendigt at blive flere, hvis de nogensinde skal besejre Akakabuto. Med Silver som den nye leder, begiver de sig nu sydover for at forsøge at forøge gruppen yderligere. Hvad er det for en stor vandpyt? Det er altså første gang, du ser havet. Havet? Ja, det er ikke nogen vandpyt. Det kaldes havet. Og langt der bort på den anden side ligger der andre lande. Andre lande? Jeg forstår. Selvfølgelig. Du har også været i andre lande. Eller hvad, John? Hey, jeg kan se et andet land. Det er ikke noget land. Det hedder Chicago. Chicago?
Nemlig, da jeg arbejdede i cirkus, plejede vi at tage det over. Der findes der mange stærke soldater. Det er de ret berømte for. Stærke soldater? De kaldes kamphunde, og det er en speciel hunderace, der er født og opvokset til at slås. Kamphunde? Jo, Ben, du må lade mig tage det over til Chicago. Hvad? Jeg har tænkt mig at opsøge kamphunde og tage de stærkeste med mig tilbage. Mener du, at du vil svømme helt over til den anden side? Ja, Det er umuligt. jeg må forsøge. Nej, Jo, Ben. gå ned under dækket og hvil ordentligt ud. I morgen bliver det en meget hård dag. Ben! Jeg vidste godt, at Silver ikke skulle nøjes med bare at overtage lederjobbet, men jeg havde ikke troet, at han ville begynde at arbejde alene så hurtigt. Ben! Silver, er du sikker på, at du vil tage det over alene? Ja, hvem skulle ellers gøre det? Ben vil aldrig kunne svømme derover. Hvad mener du med det? Han er ved at miste synet på grund af den der gift. Miste synet? Ja, men det forklarer jo, hvorfor han opfører sig så mærkeligt her på det seneste. Jeg tør i hvert fald ikke sige til ham, at han ikke kan svømme derover. Derfor må jeg også smutte. Lov mig ikke sige noget til Ben, vel? Okay, men i så fald bliver jeg nødt til at følge med dig. Lad være med at stå der og spille helte. Jeg følger også med. Vi følger alle sammen med. Du behøver også min hjælp, hvis du skal finde kamphundene. Tak alle sammen. Det er ikke noget at takke for, Silver. Det blæser hårdt. Det er alligevel. Ja, det er klart. Det er nu, vi skal gøre det. Det føles lidt mærkeligt at smutte uden at sige det til Ben. Vær ikke urolig. Jeg har sagt det til Moss, at han skal tage sig af Ben. Rødøj! Vi må smutte inden tidevandet kommer. Jeg forstår. Jeg lover, at jeg skal tage de stærkeste hunde med tilbage, Ben. Og ønsk mig held og lykke nu. Er I klar? Nu smutter jeg! Det ser ikke godt ud. Det er nok bedst, at jeg hjælper hende. Silver! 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 Cross. Det er okay. Ben? Når der brænder en stærk vilje i kroppen, er der intet, der kan slukke den. Den må brænde ud af sig selv. Så du vidste det hele tiden? Jeg kunne ikke sige ja, for jeg vidste, at han kunne miste livet. Men jeg tror, han klarer den. Silver. Silver, jeg stoler på dig. Silver og de andre hunde fortsætter stadig med at svømme mod land. Deres brændende ønske om at opsøge og rekruttere de stærkeste kamphunde er det eneste, der får dem til at holde ud mellem de høje bøger. Hvad er der i vejen med japaner? Se så at få lidt fart på. Ja, tryk på! Giv ham det var der godt af. Ja, lad være med at være fejl.
Hold nu op, du kan jo ikke dræbe ham. Så slip ham nu! Hør du? Ja, hun er utrolig stærk. Ja, jeg giver jer ret. Det er sgu en utrolig stærk hund. Musashi, en af de største kamphunde nogensinde, har atter engang vundet mesterskabstitlen. Der er mange andre kamphunde, der har forsøgt at slå om, men endnu er det ikke lykkedes for nogen. Hvad er der snart? Altså, hvorfor æter I op i til alle sammen, hva'? Det er altså Musashi. Kamphundenes mester. Ja, deroppe på taget. Kom herned, så jeg kan se jer. Vi bliver nødt til at snakke med dig om en ting. Det kan ikke tage så lang tid. Fører dig med os? Og hvad så, hvis jeg ikke vil? Så tvinger vi dig helt enkelt. Tvinger mig? Din djævel! Stå stille. Hvis I rører jer, brækker jeg nakken på jer. Djævel! Djævel! Tror ikke, du er noget. Gør nu ikke noget dumt. Husk nu, at jeg bare lader dig leve, fordi du havde mod nok til at udfordre mig. Smut så væk herfra. Musashi, hvad er det, der sker? Satans. Pokker så vi ikke kunne få ham med os. Jamen, fyren er jo en professionel kamphund. Vent. Hvad sker der? Igen. Jeg har på fornemmelsen, at vi bliver forfulgt af en masse hunde. Det her, det bliver vi nødt til at fortælle til Silver. Hvorfor det? Det her kan vi vel klart se, det er da ikke noget problem. Kæft, din røv. De kommer. Fandme er der mange. Lad dem så ikke slippe væk! De bliver slås, forstår I? Det er ikke rigtig klogt. Kom nu. Du må prøve at flygte. Vi må se at prøve at få fat på Silver. Herregud, hvem er det, der skreg? Hvad? Det er de 3 brødre. Det her må vi undersøge. Hey, der kommer nogen. Det er jo... Musashi. Det ser ud, som om de mislykkes med deres opgave. Akatora. Hvad har du gjort med ham, din djævel? Hvad tænker du på at skade ham på den her måde? Din usling! Din satan! Så tag det roligt. Hvad? Jeg har I så travlt, at I ikke kan skelne vind fra fjende. Hører I? Musashi reddede livet på os. Vi blev overfaldet af bjerghundene. Bjerghundene? Nemlig, de lever oppe i bjergene og er livsfarlige. Deres leder hedder Banditten. Banditten? Jeg har hørt om jer. I er aldeles ikke ukendte. Hvad? Jeg vidste, at I skulle komme, og at det var desuden godt, at I havde mod nok til at kontakte mig med det samme, så snart I kom hertil. Du mener altså, at du har tænkt at følge med os? Naturligvis, unge mand. Da jeg så dine øjne, vidste jeg, at jeg kunne stole på dig. Jeg begynder at blive for gammel til at slås om mesterskabstitlen, så jeg bakker gerne jer op og hjælper jer i stedet for. Tak skal du have, Musashi. Rødøje! Shutora og Kurotora er blevet ført op til bjergtemplet.
Bjergtempel? Jeg kan vide, hvad banditten tænker på. Nu da vi ved, at de lever, så må vi skynde os at redde dem. Silver har ret. Vi kan ikke svigte vores venner, der kommer til sammen med os. Hørt! Nej. Okay, jeg forstår. Vent her så længe, så skal jeg hente de andre kamphunde. Hvad mener du? Banditten kommer aldrig, og han angriber jer ikke, hvis kamphunden er her. Og jeg går ud fra, at I hellere forhandler en dræber. Det er rigtigt. Akakabut er vores eneste fjende. Vent på mig her. Jeg er tilbage før solopgang. Silver. Jeg er ked af det, Silver. Silver. Hallo? Hører I alle sammen vågne op? Silver er væk. Hvad kan han have? Men det, jeg tænker på at gøre nu, håber jeg er det rigtige. Det må være det rigtige, eller hvad? Hvis der sker mig noget. Daisuke. Det var jo dig som Sniper? Hallo! Der er en fremmed på vej herop. Hvem er det? Nå, så det er her. Hvad er du her bestille, Valp? Jeg har fået til opgave at opsøge jeres leder, så derfor så spørger jeg dig, om du vil venlig at vise mig, hvor han er. Hva? Det der kødben bider jeg ikke på, Silver. Sniper? Hvordan kan det være, du er her? Ja, Sniper. Hvis du har fået til opgave at træffe lederen, så må du have en vigtig stilling. Den der vej forstår I prøver på at overtage Shikoku. Det er ikke sandt. Jeg er jo ikke kommet her for at slås. Hold kæft! Dræb ham! Der er han. Stik af! Det er en fælde. Bryder jeg sikker om os. Stik heller af. Aldrig i livet tror jeg vil efterlade jer her. Pas på, Silver! Silver! Satans! Du gik lige i falden. Din djævel. Du tør ikke tage en færre kamp med mig, hva'? Jeg sender dig lige lugt i helvede. Fælder! John! Fantastisk! Nu kan jeg dræbe dem alle på én gang. Stille! Hvis du rører dig, dræber jeg ham. Afblæs angrebet. Stop alle sammen. De er godt, for hvis I rører jer 1 millimeter, så dræber jeg ham. Fandens. Nu kan de ikke gøre noget. Dræb dem! Hvad skal vi gøre, Silver? Hvis ikke vi gør noget, så dræber de os. Tag ikke os, Silver. Det gør ikke noget, at vi dør, så længe I redder jer selv. Skynd jer, ellers dræber han de jer alle sammen. Silver! Hold så op. Jeg tillader ikke en så uretfærdig kamp. Dræb den gerne, men det må ske på retfærdige vilkår. Det er lederen. Hvad er det for en retfærdighed, du taler om? Jamen, vi er jo ikke her for at slås, har jeg sagt. Hvad er det for noget sluddervalg? Se til at dræbe dem! Stop, bandit! Musashi! Jeg er overbevist om, at du har hørt om dem, bandit. Jo, men deres leder siger noget andet. Han siger, de er kommet for at overtage Shikoku. Det er ikke sandt. Han er ikke vores leder. Han er en forræder. Hold kæft! Jeg står stadigvæk over dig! Nu forstår jeg. Det her er et internt opgør, så det er vel lige så godt, at de får gjort op selv.
Ja, hvorfor ikke? Hvad nu? Jeg udfordrer dig på lige vilkår. Jeg accepterer dine vilkår. Er du klar? For nu kommer jeg. Silver! Silver! Vent lidt, John. Lad ham først forsøge selv. Hvis han ikke klarer det, så vil jeg hjælpe ham. Nu skal I se, hvordan jeg brækker nakken på ham. Silver! Nu skal han dø. Hvad var det, der lød sådan? Brækkede han nakken på ham? Nu kan jeg ikke holde det her ud længere. Vent lige lidt rødøje. Hvad? Halsbåndet. Det var halsbåndet, der knækkede. Tak, god Gud. Tak for hjælpen, Daisuke. Sniper! Nu skal jeg vise dig, hvorfor jeg kaldes Silver. Den lille lynhurtige hund. Han forsvandt bare. Hvor blev han af? Hvor er han? Hvor bliver det en lille vej, der er? Og der! Nu skal han på. Slip mig, din lille djævel! Du klarer den, Silver. Hjælp mig ned herfra! Utroligt gjort af sådan en lille valp. Sikke fantastiske hunde. Hallo! Hjælp mig ned heroppefra! Sniper, nu får du en sidste chance til at blive hæderlig igen. Du får lov til at blive hængende deroppe lige til du har besluttet dig. Hold din kæft, og så sørg for, at jeg kommer ned herfra. Jeg vil ned! Tak for hjælpen, Musashi. Det var ingenting. Tak skal du have, bandit. Det var for tidligt at takke mig. Jeg ved endnu ikke, om jeg følger med jer. Hvad? Synes du ikke, at det er lige så godt, at vi slås på samme side, bandit? Hvad griner du af? Jeg griner, fordi jeg synes, det er den omvendte verden at se en så utrolig talentfuld lille valg. Tak. Betyder det så, du følger med os nu? Kald mig bare Bill. Fra nu af er vi venner. Bill? Netop. Godt, men nu må vi se at komme tilbage til Ben. Hør I? Vent, der findes endnu en stærkere hund her. Han er ovenikøbet stærkere end mig. Hvad? Findes der en, der er stærkere end dig? Den stærkeste hund i verden. Mener du det? Stærkest i hele verden? Hvad gør vi nu, Silver? Ham vil jeg gerne møde. Silvers betænksomhed mod alle sine venner har påvirket den store kamphund Musashi og Bandit, lederen for de vilde bjerghunde. De har begge to besluttet sig til at følge den store gruppe. Nu er Silver og de andre hunde på vej til at opsøge verdens stærkeste hund. Han bor på et sted, der hedder Uwaijima. Og for hver dag, der går, lever Silver sig mere og mere ind i rollen som leder. Det er Uwaijima, eller hvad? Hør engang, Musashi. Nu er det på tide, du fortæller lidt om verdens stærkeste hund. Hvad var det nu, han hed, sagde du? Benny Sakura, eller hvad, Musashi? Jeg hørte utrolig meget om ham, mens jeg arbejdede på cirkus. Alle sagde, han var helt fantastisk. Han er helt enkelt den stærkeste i verden. Er han stærkest i verden? Benny Sakura.
Det siges, at han blev født oppe i de snefyldte bjerge for 10 år siden. Han var en helt almindelig lille hvalp. Men han voksede hurtigt til at blive stærk. Som 3-årig fandt stadig en, som kunne måle sig med hans kræfter. Han begyndte at konkurrere og vandt alle de kampe, han deltog i. Men til sidst så var han i finalen i de store mesterskaber. Hans modstander var den store og ubesejrede mester Tsunarashi. Han havde vundet mesterskabet 6 gange tidligere og modtaget alle de store diplomer, som fandtes. Han var 8 år gammel og mildest talt veteran. Den finale, som de to havde mod hinanden, snakker man stadig om i dag. De slog som vanvittige. De gav alt, og publikum elskede dem. Efter 30 minutter blev kampen blæst af, men deres indbyrdes kamp var langt fra afgjort. Tsunarashi vandt meget knebent og kunne beholde mesterskabstitlen. Benny Sakura var meget misfornøjet, og han havde desuden mistet begge sine ører i kampen. Hans herre og ham brugte meget tid på styrketræning, så han kunne vinde returkampen. Men mesteren var altså 8 år, og hans storhedstid var for længst forbi, så han afslog en revanche. Året efter trak han sig tilbage efter at have mistet synet på begge øjne. Hvad skete der med Benny Sakura? Han fortsatte med at træne, for han vidste ikke, at Tsunarashi var holdt op. Dag ud og dag ind trænede han. Han havde kun ét mål for øje. En returmatch mod Tsunarashi. Og vinteren kom. Tiden gik, og Benny Sakura blev 6 år. Der fandtes ingen, som kunne slå ham i kamp. Men han ventede kun på én ting. At atter at stå ansigt til ansigt med Tsunarashi. Og en dag kunne han ikke vente længere. Mener du, at han bare stak af? Ja. Han svømmede over havet. Samme hav, som I svømmede over. For nu ville han finde Tsunarashi. Det må have brændt en stærk vilje i ham. Sikke en hævnlyst. Men da han til sidst fandt ham, troede han ikke sine egne øjne. At det var muligt at undergå sådan en forvandling. Den blinde Tsunarashi lod unge kamphunde træne ved at bide ham i ørerne. Han var grim, og pelsen var blevet flinset. Benny Sakura blev forbandet.
Og siden den gang er der ingen, der har set ham. Og nu mener du, at han skulle findes her i Uwajima? Ja, ifølge mine informationer, så skulle han findes her. Verdens stærkeste hunde her. Jeg skal møde ham. Samtidig ombord på det gamle vrag begynder Ben og de andre hunde at undre sig over, hvor de bliver af. Silver! Cross hopper over bord og ned i vandet for at lede efter Silver. Hun kæmper sig frem gennem strømmen. Hvad er det, der sker? Hvorfor skriger de? Det er publikum ved en tyrekamp. Tyrekamp? Ja, det er 2 tyre, som kæmper mod hverandre. Kom. Hvad? Hvad er det der? Hvad? Ja, det er godt. Sådan skal det være. Hallo? Få lige styr på den hund der. Jeg kommer. Hvordan kan sådan en gammel hund være så stærk? Det er helt utroligt. Tyren er jo stor som et bjerg. Hvordan synes du, vi skal gøre? Hvad skal vi gøre for at få kontakt med ham? På vores måde. Vi skal. For der findes ingen anden måde, vi kan gøre det her på. Du mener... Er du Benny Sakura, eller hvad? Hvordan kan du vide, hvad jeg hedder? Hey, hallo? Kan vi få det der halsbånd tilbage? Er det den måde, du plejer at hilse på fremmede, så skal jeg bede om at hilse tilbage. Silver! Står han der og griner? Han stoppede slaget. Hvordan kunne han stoppe så kraftigt slag med den lille krop? Det er flot. Giv ham en god lille valg. Benny Sakura! Sakura. Jeg slog 1 gang. Du slog mig 2 gange. Så jeg har 1 slag tilbage, hvis du forstår. Hvad mener du? Det skal du få tilbage ved en senere lejlighed. Hej. Wow. Sikkert Så det hop, utroligt. Svag, jeg har aldrig nogensinde set noget. Hvad laver du? Vi slås videre senere. Hvad er det, du siger? Vil du forlade os igen? Alene? Vær nu ikke dum, Silver. Eftersom Ben ikke er her, så er det dig, der er gruppens leder. Og du siger, at han slog dig 2 gange. Det finder jeg mig ikke i. Netop, det er jo vanvittigt. Jeg vil opsøge mig og give ham en omgang. Angriber vi alle på en gang, så betyder det ikke noget, at han er stærkest i verden. Vend nu lige lidt. Tag det roligt. Vi er ældre end dig, så vi forstår bedre. Sådan en bonde, hun skal ikke komme her og gøre os til grin. Vend nu lige lidt. Hvorfor skulle vi vente? Jeg tror ikke, at alle har noget at sige i den her gruppe. Nå, men vi mener heller ikke noget ondt med det. Det gør ikke noget. Jeg er ikke nærtagen. Jeg er sikker på, at vi behøver Benny Sakura. Men jeg tror ikke, at vi kan tvinge ham til at følge med os ved hjælp af vold. Hvis han ikke vil følge os, så nytter det ikke, at hele gruppen angriber ham. Jeg er enig med Silver. Han har ret. Med vold kommer man ingen vegne med en fyr som Benny Sakura. Hvad gør vi så, Silver? Skal jeg fortælle jer, hvorfor jeg lod ham slå mig 2 gange? Udelukkende, fordi vi giver mig mulighed for at møde ham igen. Forstår I? Jeg forstår. I er som 3 store pattebørn. Tænker I med halen? Har I ingen hjerne i hovedet? Hvad var det, han sagde? Nå, slap af. Du må kontrollere dit raseri. Forsvind. Forsvind!
Så du vågner nu. Det var på tide. Hvor er jeg? Hvem søren er du? Hvad skal det her forestille? Bare tag det roligt. Det var min herre, der fandt dig. Han må vel have syntes, at det var synd for dig. Det er jeg ligeglad med. Hvor er jeg henne? Husker slet ingenting. Vi fandt dig nede ved stranden. Du er i Shikoku. Du lå nede i strandkanten og klynkede. Er jeg Shikoku? Så klarer jeg det alligevel. Jeg ønsker, at du skal vide, at jeg er meget taknemmelig for, at I reddede mig. Men jeg vil blive endnu mere glad, hvis du ville hjælpe mig af med den her kæde her. Hvad har du så travlt for? Fortæl heller en gammel hund som mig, hvad der er dit problem. Han er gammel og klog, så måske kan han hjælpe dig. Pludselig følte Cross sig aldeles tryg hos den gamle. Så tryg, at han kunne sætte sig ned og slappe af. Hvad mener du med hele den nordlige del er ødelagt? Gruppe, hvordan har du det? 4. og 5. bataljon er besejret. Jeg skulle løbe tilbage for at fortælle det til Ben. Gruppe? Ben, du må opsøge din herre, så du kan blive behandlet for dit ene øje. Vi andre, vi smutter mor på imens. Men jeg ved, det er svært for dig. Men det var lidt endnu, inden vi skal slås mod Akakabuto. Og du skal være med til at slås mod ham. Du må få dit syn tilbage. Undskyld, Moss. Okay. Hør, nu må vi forsvare den nordlige front til Silver, og de andre kommer tilbage. Moss, vent lidt. Gross, jeg ønsker, at du skal blive tilbage og følge Ben tilbage til hans herre. Ja, det er klart, at jeg skal hjælpe Ben. Men hvordan finder jeg tilbage til jer? Gross, du kan ikke skjule noget for sådan en gammel erfaren hund som mig. Du må holde dig ude for gruppen en tid fremover og tage det roligt for hvalpenes skyld. Moss. Cross fortalte Benny Sakura, hvad der var sket, og at hun var nødsaget til at få fat på Silver så hurtigt som muligt. Nå, Silver, så... Nå, så det er det, han hedder, den lille hvalp. Jo, ham har jeg mødt, og jeg er sikker på, at han vil gerne møde mig igen. Hvad? Så du kender Silver allerede? Jo, vist kender jeg Silver. Han minder mig om mig selv i den alder. Lige så utålmodig. Hvad? Er det ham, der er derude? Det er Silver! Ja, han står derude, og han er lige kommet for at slås med mig. Nej, stop! Du må ikke slås med ham. Han er jo bare en hvalp. Det er meget muligt, men selvom han er en hvalp, så er han alligevel en kamphund i en gruppe. Og desuden er det ham, som er kommet for at udfordre mig. Benny Sakura, du og jeg har et kødben at grave op. Stik af! Du har ikke en chance imod ham. Jamen, Cross, hvad laver du her? Jeg forklarer senere. Du bliver nødt til at forsvinde herfra. Jeg er heroppe, knægt. Jeg må beundre dit mod, at du våger at komme alene. Hvor er dine venner? Jeg har ikke brug for mine venner nu, for jeg vil bare tale med dig. Jeg ønsker, at du skal slutte dig til vores gruppe. Cross har fortalt det hele. Men hvordan havde du tænkt dig at få mig med i gruppen? Jeg er villig til at slås mod dig for den sag. Er du rigtig klog? Ved du ikke, hvem han er? Ved du ikke, hvem det er, du udfordrer? Jeg ved udmærket godt, hvem han er, og det er derfor, han skal med. Inden vi begynder at slås, så er der en ting, jeg vil bede dig om. Hvis jeg skulle dø her, så ønsker jeg, at du skal overtage ansvaret for gruppen. Okay, det lover jeg. Og nu skal vi se, om du er lige så stærk, som du giver dig ud for at være. Pas på, Silver! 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 Silver? For guds skyld, så hold dig op. Alt arbejde forgæves, hvis du dør nu. Op med dig. Hvordan kan du sende en gravid ud til fronten? Har du ingen skam i livet? Gravid? Jamen, er du gravid, Cross? Det er Ben, der er far til barnet, ikke sandt? Benny Sakura! Jeg har besluttet mig. Jeg vil slås med dig for at bevise, at jeg er stærkest.
Og jeg vil slås for Bens skyld, fordi han gav mig ansvaret for gruppen. Silver! Bland dig ikke i det her, Cross. Jeg ved, hvad jeg gør, og jeg er ikke bange for at dø. Jeg dør gerne for en god sags skyld. Silver! Silver! Han er virkelig ikke bange for at dø. Han er helt rolig. Han virker virkelig modig. Nej, den hopper jeg kun en gang til. Det er utroligt. Jeg er meget større end dig. Slip mig, knægt! Den her gang, der var du heldig. Men hvis du fortsætter, så dræber han dig. Silver! Stop. Stop. Han har jo allerede vundet. Hvad snakker du om? Han har ikke vundet endnu. Jeg er nu ikke en dårlig taber. Du ved ikke, hvordan jeg har det. Kom an, lad os slås. Jeg lever jo endnu. Du er virkelig en sej, lille større. Jeg tror, jeg har undervurderet dig. Undervurderet mig? Hvad mener du, Benny Sakura? Jeg mener, at I begge to har imponeret mig. Du mener altså... Du agter altså at følge gruppen? Netop. Den store Benny Sakura vil vise sit liv til dig, knægt. Hvad? Nej! Kom tilbage! Hvor skal du hen? Stand, siger jeg! Kom tilbage! Daisuke. Silver. Du er en rigtig god hund. Kom nu! Nu, da de endelig har fået verdens stærkeste hund med i gruppen, føler de sig klar til at tage kampen op mod den onde bjørn Akakabuto. Og med Silver som leder, begynder de den lange tur hjemad. Dalen genlyder af frygtelige bjørnebrøl. Akakabuto har samlet endnu flere bjørne for at kunne møde Silver og de andre kamphunde i det uundgåelige slag. Vildhundenes leder er den eneste, som først er blevet udsat for bjørnes had, fordi han stadig befinder sig i Akakabutos territorium. Ene slås han mod de frygtelige bæster, men det tager hele tiden mere og mere af hans kræfter. Men han giver aldrig op, og han ved, at Silver og de andre kommer tilbage med forstærkninger. Men de må snart komme, for bjørnene bliver flere og flere. Ja, lad os se en gang. Jeg har ikke tid til at ligge på sygehus. Jeg må væk herfra. Nej, hov.
Pokker så, jeg kan jo ikke se. Jeg kan ikke se. I mellemtiden er Moss og en større del af gruppen blevet omringet i en udbrændt vulkan af hunde, de aldrig tidligere har set. Hvad skal vi gøre, Moss? Vi er jo helt omringet. Bare tag det helt roligt. Det er kun psykologisk krigsførelse at vise, hvor mange de er. Halvdelen af vores mænd er jo døde, Moss. Jeg ved det godt. Hør, hvem er leder? Vi vil væk herfra. Hallo, Tykke. Er du selv leder? Hvad? Hvor du har kaldt mig for Tykke? Jeg hedder Moss. Hvad hedder du? Hvis det interesserer dig, så hedder jeg Kisaraji. Ogetsu. Hagetsu. Minagetsu. Nå, så jeg har alle fire. Det var godt. Hør engang, der er noget, jeg gerne vil diskutere med jer. Stå ikke der og vær flabet. Vi diskuterer kun med vores venner, og du er ikke vores ven længere, men vores gidsel. Gidsel? Hvis du vil overleve, så overgiver du dig nu, og så slår du dig sammen med os. Skulle jeg arbejde for jer? Jeg kræver, at du skal slås med mig først, og hvis du vinder, så skal jeg nok lytte til dig. Vi behøver ikke at slås. Hvad mener du? Dernede har du ikke en chance for at overleve uden mad og vand. Vi behøver ikke at slås. Du dør alligevel. Samtidig er Silver og hans venner på vej mod Nagoya. De har løbet længe og begynder at blive trætte. Cross! Cross, hvordan har du det? Efterlad mig her, Silver, og fortsæt. Hvordan skulle jeg kunne efterlade dig her? Det skulle jeg aldrig kunne gøre, det ved du. Men du bliver nødt til at finde Moss så hurtigt som muligt. Og hvis hans gruppe ikke klarer sig, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til Ben. Ben? Cross. Selvom hun var gravid, begav hun sig i stedet og svømmede til Chicago, og her er jeg, og kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke blive her. Hvis jeg ikke hjælper Moss og hans gruppe, så... Jeg kan se, mine øjne er okay igen. Ben begiver sig nu afsted mod vulkankrateret. Gud, hjælp mig nu. Lad mig beholde mit syn så længe, at vi alle kan opnå vores fælles mål. Hvad er det, du laver, Hyæne? Jeg bliver vanvittig. Der findes ikke en dråbe vand. Hold op med det der. De må ikke se, at vi lider. De skulle helst tro, at vi fortsat har det fint. Jeg har det ikke godt. Satans. Øj, hvor er de stedige. Jeg tror ikke, det overgår så længe til. Vi skulle have dræbt dem så let som ingenting, men vi behøver så mange som muligt for at opfylde vores mål. At blive stærkest i landet. Derfor må vi i stedet gøre alt, hvad vi kan for at få dem med i vores gruppe. Ja, det forstår jeg godt. Fej, jeg holder det ikke ud længere. Det er lige meget, hvad Moss siger. Jeg vil forsøge i det mindste. Moss? Den, der ikke gør, som jeg siger, kan betragte sig som ekskluderet af gruppen. Det er typisk for dig, Moss. Men jeg lover, at jeg nok skal blive hos dig, Moss. Ja, det gør jeg også. Ja, også mig. Det er også her. Ja, tak skal I have. Det er godt. Det er vigtigt, at vi sparer på kræfterne, så vi kan være klare sammen med vores ledere i kampen mod Akakabuto. Hey, Moss. Den er Ja, vi vi er med med, på. vi er med. Og nu må vi væk herfra, for lederens skyld. Moss! Hvad? Hvad? Det er jo Ben. Ben, hvad laver han her? Hvem pokker er du? Jeg hedder Ben, og jeg arbejder for den store leder. Er dine øjne okay, Ben? Synes du ikke, det virker sådan, hva'? Ja, gør som Ben.
Det er jo ikke til at klatre op her. I er for svage alle sammen til at indgå i min gruppe. Hvor er lederen henne? Jeg følger din gruppe. Er det dig, som er lederen? Vent et øjeblik. Hvad? De der hunde er ikke værdige til at indgå i din gruppe. Lad mig tage mig af dem i stedet for. Hey, hvad laver du her? Det er længe siden, var Ben. Hvad delen, fej? Tør du ikke fortælle om sandheden? Hvad? Er du blevet en forræder? Hold kæft! Terry! Hvad? Er det Terry? Din satans forræder! Drag ingen forhastede konklusioner. Lad mig forklare i stedet for. Hvad? Jeg er tvunget til at begynde at arbejde for dem, for at overleve. Men jeg er fortsat lojal mod den store leder. Hvis I bare er roligt, så skal jeg hjælpe jer op dernede fra, okay? Hvad skete der? Meget godt klar til det. Jeg skal fortælle Kisan Ranjom. Tak skal du have. Det sætter jeg pris på. Altså. Er du hårdt såret, Ben? Du må ikke dø, Ben. Nej, for den. Det her vil jeg aldrig tilgive dig, Terry. Vent, venner. Hvad? Terry er stadig trofast mod vores ledere. Hvad mener du? Man kan dø helt unødigt, eller man kan forsøge at overleve for at udrette noget. Terry har valgt at leve blandt fjender for at vente på et tilfælde til at tilintetgøre dem. Der er ikke mange, der vil lade sig nedværdige på den måde. Det var som satans. Hvordan er dine øjne nu? De er okay. Hør, Cross er smuttet til Chicago for at fortælle Silver det her. Er hun det? Jamen, hun er jo gravid. Så Silver og de andre, de kommer snart. Men vi må forsvare os i mellemtiden. Jeg gad vide, om de virkelig kommer. Bare roligt, de kommer. Silver er den eneste, jeg virkelig stoler på i hele verden. Imens er de andre på vej til vulkanen for at komme dem til undsætning. Skynd dig nu. Vi må og skal nå frem så hurtigt som muligt til Moss. Det er blevet aften, og tunge regnskyer er trukket ind over bjerget. Det regner! Det regner! Vent. Nu angriber de. Uden tvivl. Slut i cirkelsformation. Så knæ det en bil af en af mig. Det var godt. Træk jer ikke væk. Ben! Hvad? Hold afstand, ellers så dræber jeg jer alle sammen! Silver! Tak fordi du kom. Kom ikke nærmere. I har ikke en chance imod os. Vi dræber jer alle sammen. Jeg er Akame. Hold kæft. Hold selv kæft. Må jeg præsentere mig, Benny Sakura. Tak for, at du kom, Silver. Ben? Er dine øjne okay nu, Ben? Øjnene er okay, men hvad med Cross? Vær ikke urolig, Ben. Hun er på et sikkert sted. Det var skønt at høre. Pas på! Silver har totalt 90 hunde under sin kommando, men de angribende hundes antal når op på 360. Det vil sige 4 gange så meget. Hvordan skal de kunne klare disse hunde? Terry! Følg Silver! De kravler op ad bjergsiden og efterlader os her. Vi kravler derop for at slås mod de vilde bjørne. De er utrolige. Sammenlignet med dem er vi. Sammenlignet med dem, der risikerer livet for at dræbe Akakabuto, er du bare et nul. Alle bakker op og hjælper de der hunde. Nu slutter den store gruppe vildhunde sig til Silvers gruppe og udgør dermed 450 hunde. Det er en utrolig mægtig styrke, der går til angreb på de vilde bjørne.
Sådan. Sneen daler tungt over bjergene, hvor bjørnen holder til. Den mægtige gruppe kamphunde, der nu er 450, hviler ud før det endelige slag mod Akakabuto. Hvor er de sneflug store? Det er utrolig meget sne på den her årstid i det her område. Ben? Det er skæbnen. Denne her sne kommer som sendt fra oven. Hvad? Bjørnene går jo i hi om vinteren, så denne her sne må forvirre dem. Ja, nu har vi en chance for at slå dem. Netop. Hør I! Nu har vi chancen for at besejre Akakabuto. Fremad! Nu sætter alle kamphundene sig i bevægelse. Den mægtige styrke er nu beredt til at tage det endelige opgør mod den frygtelige monsterbjørn Akakabuto og hans tilhængere oppe i bjergene. Ja, det virker som om Bens øjne er helt i orden nu. Jeg håber, at det lille syn, jeg har tilbage, er nok til at kunne være med til at besejre Akakabuto. Hvem er det, der brøler sådan? Det kom derfra! De slås mod hverandre. Det må have fået pip i denne her kugle. Den anden bjørn kan jo faktisk være en fremmed. Ja, han skal nok bare vise, hvor stærk og rå han er, så han kan være med til at slås for Akakabuto. Ja, det tror jeg også. Hjælp, han har set os! Pas på, han angriber! Silver, nu må vi besejre ham. Forstår du det? Ja. Kom nu, angrib! Kom så, John! Au! Hvad laver du? Han er for stærk for mig. Jeg klarer ham ikke. Sikke nogle kæfte, de har. Det er umuligt at blive igennem skinnet. Fuld fart fremad, alle sammen angrib bjørnene! Hold op! Lad være med at risikere livet. Angrib! Trods Bens advarsel fortsætter en gruppe vildhunde at angribe den frygtelige hanbjørn. De tror, de jager ham på flugt, men han brækker et stort træ ned over dem og dræber dem alle. Forbandede idioter! Dan! Stop! Silver, kom tilbage! Hvad? Jeg tror, den der bjørn er sindssyg. Forstår du det? Sandsynligvis forårsager kulden, at han får smerter i sine gamle sår. De gamle sår? Jeg har hørt en historie om en voldsom bjørn, der var ombord på et gammelt vrag, og som havde fået 3 harpuner i ryggen. Wilson fortsatte med at fortælle. Sommeren før var et gammelt vrag blevet kastet op mellem klipperne, og fartøjet var uden forklaring forsvundet ud til havs 3 måneder tidligere. 2 mænd fra kystbevogtningen gik ombord, og da de kom ned i lastrummet, blev de mødt af et frygteligt syn. Hjælp! På en uforklarlig måde havde den enorme bjørn snedet sig ombord på skibet og dræbt og alle 25 besætningsmedlemmer. Ud af bjørnens ryg stak skaftet fra 3 harpuner, hvilket viste, at besætningsmedlemmerne havde forsøgt at dræbe bjørnen, inden de selv blev dræbt af den. Hvad skal vi gøre med sådan en galning, hvis han får fedtet sig ind hos Akakabuto? Det eneste, vi kan gøre, det er at dræbe ham. Ben, jeg jagter bjørnen. Silver! Kom, alle sammen, følg Silver! Pas på, Silver! Silver! Han stoppede slaget. Hvor kan det være? Jeg kunne
Nej, men han gjorde det ikke. Hvorfor gjorde han det ikke? Hvad er det her? Er det en fælde? Jeg tror, han vil vise os, hvor Kakabuto er henne af, Ben. Ja, jeg er nu ikke så sikker på det. Han prøver på at snyde os. Han vil sikkert tage magten fra Kakabuto. Selvom det er en fælde, så vil han jo komme til at føre os frem til Kakabuto. Tag det nu roligt, og løb ikke for tæt på bjørnen. Jesus, hør I? Hvad er det? Deroppe er Kakabuto. Endelig. Stands alle sammen! Er det deroppe, Kakabuto holder til? Det må være der. Endelig har vi ham. Der! Der er han! Det er Kakabuto! Han er jo enorm. Han er 3 gange større, end da vi så ham første gang. Hvad nu? Hvad laver han? Han forsøger at forene sig med Kakabuto. Nej, jeg tror, han vil slås. Jeg tror, han er kommet hertil for at besejre Kakabuto. Umuligt. Stå nu ikke der og vrøvl. Spred jer alle sammen. Først lokker han os hertil, og så hjælper han Kakabuto med at dræbe os. Hvad? Han dræbte den store monsterbjørn med et eneste slag. Han er ikke rigtig klog. Kakabuto dræbte alle, der trængte ind på hans område. Hans frygtelige brøl fik jorden til at ryste under Silver og de andre vilde hunde. Han er jo enorm. Ser du der ryster i pelsen? Hvor tror I lederen er henne? Vi kan ikke gøre noget uden ham. Her. Vi skal ikke være bange for ham. Vi skal ikke være bange overhovedet. Vi flår ham i stykker. Netop. Ben, hvor er lederen? Han angriber Kakabuto fra den anden side af bjerget, forstår du? Hvad? Alene, mener du? Han kan dukke op når som helst. Medmindre der er sket et eller andet. Ved et mirakel har den store leder overlevet styrten i slugten og har nu genfundet sine kræfter. Selv bjørnene troede, at han var død. Ellers havde de aldrig forladt ham. Men hans utroligt veltrænede krop havde klaret faldet. Erindringsbilleder af Daisuke, Kohei og Silver dukkede op fra hans indre,
og han følte, at nu var tiden inde til den store hævn. Ricky! Ricky, skynd dig, kom her! Ricky! Ricky, kom nu! Far. Nu er jeg sikker på det. Jeg er sikker på, at Silver er min søn. Lederen følte, hvordan hadet til Akakabuto væltede op i ham, når han tænkte på Daisuke og Silver. Efter at have banket på helvedes porte, men alligevel ikke være kommet ind, følte han sig nu tilstrækkeligt stærk til at påbegynde den endelige kamp mod Akakabuto. Vent på mig, Silver. Jeg kommer, min søn. Hør I, hvordan han hyler? Det er lederen. Han råber på os. Silver havde den samme mægtige stemme som sin far, Ricky, den store leder. Da de andre hunde, som var skrækslagne efter synet af den vældige Akakabuto, hørte Silvers hylen, voksede deres selvtillid, og skrækken forsvandt. Far, jeg skal klare den. Tænk på mig nu, Daisuke og Gohei. For nu skal jeg hævne min far, Ricky. Nu skal jeg dræbe Akakabuto. Er I parat til at angribe? Ja! Angrib! Tag jer ikke af Silver. For nu er det de 3 tigerbrødre, der kommer. Jeg ville ønske, at du kunne opleve det her, Benny Sakura. At du løb ved min side, at vi sammen besejrede Akakabuto. Djævel! Satans også. Han er forfærdelig. Forfærdelig helt enkelt. Jeg ved ikke, hvordan vi skal klare det her. Hvad nu? Akakabuto, du kunne ikke dræbe mig, men jeg vil dræbe dig nu, forstår du det? Pas på! Leder, du lever. Vi har ventet længe på dig, forstår du. Bedre sent end aldrig. Hans øjne. Der er noget i hans øjne, der er forandret. Noget, der er anderledes. Hør nu efter. Nu står der bare 3 bjørne mellem os og Akakabuto. Vi har alt at vinde og intet at tabe. Ja! Angrib! Al frygt for de frygtelige bjørne er som blæst bort nu, da deres store leder har indtaget sin plads i spidsen. Akakabuto og hans 3 tilbageblevne tilhængere gør sig parat til at tage imod kamphundene. Vær ikke bange for ham. Ikke engang med de der 3 tilhængere har han en chance imod 450 vildhunde. Gud, lad mig nu ikke miste synet.
interesse. Græs, jeg vil ikke dø her. Jeg har tænkt mig at overleve for din og barnets skyld. Flyt jer! Jeg har tænkt mig at trække ham ud selv. Ben! Slip ham, Ben! Jeg klarer ham i stedet for! Nu er det din tur, forstår du? Bered dig på at dø! Jeg vil flænse dig i småstykker! Du kan være stolt over, det er mig, der dræber dig! Men Akakabutos 3 tilhængere giver ikke op så let, på trods af hundenes overtal. Hundene angriber i blindt raseri og hænger sig fast i bjørnene og bider og slider. Og bjørnene gør alt for at blive af med blodsurene. Højst oppe på bjergtoppen står Akakabuto. Men han kommer ingen vegne. For nedenfor står lederen og stiger på ham med øjnene fulde af had. Blikket er så iskoldt, at selv Akakabuto står som fastnaglet. Jeg har dræbt ham! Hvad er det for noget vrøvl? Det var os, der dræbte ham, ikke dig. Slip ham, Ben! Vi klarer ham! Jeg slipper aldrig! Jeg slipper ikke, før han er død! Hvor skadet er du, Ben? Jeg har ikke tænkt mig at dø, før Akakabuto er dræbt, og du ved det. Så er der nu. Der er der kun Akakabuto tilbage. Nu er der intet, der står imellem Akakabuto og hundene. Nu er der kun det endelige slag tilbage. Angrib! Fremad! Du burde ikke slås, Ben. Ben! Prøv ikke på at stoppe mig, Silver. Jeg kan slås lige så godt som dig. Ben, forsvind herfra. Desværre, jeg har ikke tænkt mig at følge den ordre. Du er ikke rigtig klog, Ben. Du adlyder mine ordre, Ben. Ben vidste, at lederen bare ville ham det godt, når han beordrede ham til ikke at deltage i kampen. Det gjorde han bare endnu mere opsat på at fortsætte angrebet. Lad os klare Akakabuto. Farvel, leder. Farvel, mine venner. Jeg dør i dag, men jeg gør det i det mindste mit bedste for at dræbe Akakabuto. Pas på! Pas på stenene, alle sammen! Pas på! Spring ud til siden! Fy for satan for et beskidt trick! Hør, tag det roligt. Han har ikke flere sten at smide ned, så angrib! Hvor er Ben? Ben er her ikke. Han er deroppe. Se, han er deroppe. Det er far, forstår I. Se på ham. Har I nogensinde set en modigere uden ham? I hvert fald den første, der fik fat i ham. Stop, Ben! Slip ham! Det er en ordre! Leder, greb ham. Du er den eneste, der kan klare det. Ben nægter at slippe grebet, selvom han var døende. Stadig blev han hængende for at forstyrre Akakabuto, så lederen kunne dræbe ham. Leder! Skynd dig! Hop på ham!
Okay, Ben, nu kommer jeg! Den eneste måde at redde Ben på, er at dræbe Akakabuto. Lederen springer, men midt i luften dukker noget op ved siden af ham. Silver, hvad laver du her? Hey, Silver, det er umuligt at tage ham forfra. Silver, husk, at han vil angribe os med højre armen. Så pas på den højre arm, Silver. Okay. Hvad nu? Parat! Nu! Han har mistet øjnene. Akakabuto er blind. Nu har vi chancen for at dræbe ham. Vi skal hævne alle dem, han har dræbt. Flans ham i småstykker! Dræb ham nu! Silver var ude af sig selv af vrede. Raseriet kogte i ham. I det han nu angreb Akakabuto sammen med de andre hunde. Hver enkelt hund vågede sit liv for endelig at dræbe den store monsterbjørn. Hvad er det for en larm? Vær ikke bange! Han er blind! Han har ikke en chance! Okay, angrib! Det er rigtigt, der hylder, så han overlever altså. Hvad nu? Silver, så du er altså også... Var det dig, der tog ham med hertil? Ja, jeg ville ikke se mine venner dø, forstår du? Så jeg tænkte, at den gamle mand, han kunne skyde den. Kom med mig, Silver! Når vi angriber bagfra, kan han ikke lugte os. Lederen og Silver er smuttet om bag ved ham. Så tiltrækker vi os hans opmærksomhed. Hør efter, Silver. Ved du, hvorfor du og jeg er bjørnehunde egentlig? Det er fordi, vi har et medfødt dræbende slag. Dræbende slag? Netop, og nu skal jeg vise dig, hvad jeg mener, min søn. Undskyld, hvad du kaldte mig? Bjørnens bedste våben er kløerne på forbenene, min søn. Og for at uskadeliggøre ham, må vi angribe hans vitale dele rundt om bagbenene. Ja, far. Lederen kan ikke tillade, at flere hunde bliver dræbt af bjørnen. Derfor beslutter han sig til at bruge det sidste trick, han kan, for at dræbe Akakabuto. Skynd jer! Ellers kommer han og dræber os! Og nu, min søn, skal du studere nøje, hvad det er, jeg gør. Jeg skal nu vise dig det berømte dræberslag. Jeg lover, far. Silver, nu gør du det samme som mig. Roter! Godt gjort, min søn. Far. Ja, vi klarer det. Vi dræbte ham. Vi har vundet. Vi har vundet. Vi klarer den. Hvad er nu det? Det er umuligt. Jeg forstår ikke. Han rejser sig selv, og han burde være død. Silver, Ricky, flyt jer, så jeg kan blæse den bjørn i små stykker. Forbandede bjørn, kan du huske mig? Du kan vel aldrig rigtig have glemt mig. Hørte I? Det lød som et... Det var farfar, der skød med sit gevær. Kom nu.
I 6,5 år har den frygtelige bjørn Akakabuto spredt skræk og død overalt, hvor den har befundet sig. Men endelig virker det som om striden, der har overlevet 3 generationers bjørnehunde, Rikis far Shiro, Riki selv og nu Silver, endelig er slut. Og Goheis hedeste ønske om at dræbe Akakabuto er gået i opfyldelse. Det er overstået. Alt er overstået. Riki og Silver. Godt gjort, mine hunde. Silver! Det er mig! Daisuke! Silver. Det er mig, Daisuke. Men hvad laver I? Silver er jo min. Hold op, Daisuke. Silver er ikke den samme hund som før. Hvad? Hør nu her alle sammen. Fra og med, at Akakabuto er død, tilhører denne vildmark Silver og de andre vildhunde. Det er Silver, der har samlet alle disse hunde sammen, og det er deres fortjeneste, at det er lykkedes at dræbe Akakabuto. Jamen, vi kunne jo ikke klare Akakabuto. Vi prøvede ikke ihærdigt nok, derfor kunne vi ikke. Silver og alle hans venner har noget, vi har mistet for længst. De har modet, forstår I. De våger at risikere deres liv for retfærdighedens skyld. Nu går vi hjem. Du er fantastisk, Silver. Forstår du? Okay. Prøv her, du kan vel komme hjem og besøge os en gang imellem. Jeg vil altid lade døren stå åben, så du kan komme ind, når du har lyst. Silver, lover du mig aldrig at glemme, at du og jeg virkelig var venner? John og alle jer andre, lov at passe godt på Silver. Hej. Min søn, det er ikke en sorgens øjeblik, det er en glædens dag. Vi har vundet en stor sejr. De døde skal begraves, og de levende skal leve videre, min søn. Vær stærk, min søn. Ja, okay, far. Det lover jeg. Hør her, mine venner. Vi har vundet! Lederen er død. Lederen længe leve. Alle hunde hyler mod himlen med blottet strube for at vise deres underdanighed for Silver, der nu har overtaget sin far Rikis rolle som leder for vildhundene. De håber alle på et stille og fredeligt liv i skoven.